Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og se fede merchandise. Og gå ind på mine andre sociale medier på Instagram, Facebook, Twitter og se andre fede videoer ind på TikTok. Til vi ses igen. Hej hej. Hej og velkommen til en flyttevideo igen. Og ja, jeg er i gang med at flytte. Jeg synes aldrig, jeg kommer nogen vejen. Så det er lidt nederen, man føler det. Fordi man har så mange ting. Men I får lov til at kigge, hvad vi er i gang. Jeg har gang i. Og jeg har fået hjælp af rigtig mange. Som I kan også se, jeg er ved at hænge de sidste tøj op, som... Jeg skal bare pakkes ned og lidt forskelligt her, og ja, så er der lidt hister her, fjernsynet skal også pakkes ned, og lidt hister her, og sengen kommer også, men der har vi jo YouTube-elskeren Balder, og ja, Balder har været selv både i dag, eller lidt i går, i hvert fald i går har han været selv. Og så bliver han også lidt i dag, og jeg har køkkenet indtil videre. Jeg synes aldrig, jeg kommer nogen vejen. Og ved at putte glas ned i bruge mit tøj og sådan lidt forskelligt. Og se alle den her stak her. Åh, jeg skal langt tilbage. Her, hold op. Så. Jamen, jeg synes ikke rigtigt, jeg kommer nogen vejen, men. Fordi der står jo stadig en ting, jeg ikke har pakket ned endnu, og... Jamen, altså... Det er helt vildt. Det er... Og så har vi stjernen! Hun står lige og snakker lidt, og så er jeg ved at pakke noget Lego, og lidt forskelligt her, og lidt rundt omkring, og så ser jeg lidt Party FM derinde, og jo, ja... Det er det, der foregår. Så ikke så meget, udover at... Ja... at vi flytter snart i den her weekend, sikkert. Jeg tror i hvert fald, det er den her weekend, det foregår. Det er... Eller, det ved jeg faktisk ikke. Men planen var, at jeg er i den nye lejlighed, når weekenden er i hvert fald om. Det er planen i hvert fald. Så... Men lad os fortsætte videre til næste dag, eller næste dag igen. Hvem ved? Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske, men ja. Hej, så er vi kommet til der, hvor at næsten alt er tømt, og jeg flytter snart en ny lejlighed sammen med kæresten. Jeg fandt en ørering, som har været forsvundet i lang tid, og jeg mangler kun de sidste. Og der kommer en synsmand i morgen, så jeg håber alt er godt. Jeg har brugt meget energi på det, og det har stjernen også, og svigerforældrene og nogle venner og veninder har hjulpet. Så lad os se, hvordan det ser ud nu her. Sådan ser det ud. Alt er tomt, undtagen selvfølgelig det der, og jeg har sat deres hoveder på igen, som har tilhørt der. Det eneste, der er her tilbage, det er rengøringsartikler. Og mit soveværelse. Fokuser. Helt tom. Det er mærkeligt. Og den der får ejeren, som kommer til at bo her. Eller få, hun har betalt. Og så er jeg ved at gøre dem rene. Ser ikke helt rent ud, men vi har puttet sådan noget som det her. Så jeg har altid sagt til mig selv. Man vil helst gerne forlade stedet, som man selv vil have det. Og jeg vil gerne have, at det her blev forladt, som det blev set af mig. Det vil sige, at da jeg flyttede herind, så det ret nyt ud. Og ikke
Jeg kan ikke gøre for, at de huller var der, fordi at det var de der. Men hvis I har set min tidligere video, hvor jeg flyttede herind, så er der en link lige ovenover, der popper op. Jeg regner nok med, at den kommer op lige nu her, eller før i starten af videoen. Det her, det er ret mærkeligt, at jeg ikke skal bo i det her dejlige lejlighed mere. For det har altid været et godt hjem. Og nu kommer jeg til noget, der er bedre. Eller lige så godt, kan man sige. Med en kvinde og en dreng. En kat, Balder. Og ja, sover jeg altid. Og jeg glemmer ikke for 3-4 år siden, da jeg skulle rundt og se på det her lejlighed. Der filmede jeg også til min videoblog med min nye lejlighed. Og jamen, det er mærkeligt. Nu forlader jeg det. Starten da jeg filmede det, der skulle jeg bo der, og nu forlader jeg det i den her video. Det er 4 år siden cirka, 3-4 år siden. Så er jeg kun der tilbage, som er det sidste. Og jeg er faktisk i gang med, og den her skal også af med eller sælges. Og jeg er i gang med at, ja, det sidste her. Og vi drikker lidt sodavand, og min svigerfar og stjernen er lige ude og læse af, og sådan lidt forskelligt. Så... Hej! Så er der gået 2 dage efter. Sidst jeg filmede, det var i fredags. Nu er det søndag, og I skal se mig og stjernens lejlighed. Og så Balder. Vi skal også have Balder med. Så se her. Det er her, man kommer ind. Og her er toilettet. Og vi er i gang med at vaske vores nye Samsung vaske tørremaskine. Jeg kalder det til 2-1. Og her var bruser. Og her har vi et kæmpe stort spejl. Hey. Og her var toilettet og håndvask. Og ja, og sådan lidt af der. Og herinde har vi jo Balder. Han viser lige Balder. Nu er det nu, du skal vise rundt. Kom så, kan du ikke vise rundt? Kom så. Kom så. Du skal jo gå rundt, kom så. Jamen, mor har givet til, altså, du må gerne. Kom så. Jamen, du skal ikke. Så, ja, så. Så, og Balder, han viser lidt rundt, det er stuen. Og det, vi har sat fjernsyn. Jamen, jeg er ikke nået så langt, Balder. Og det er bordet, og her har vi en fine vinduer. Og ekstra vinduer. Og men, som I kan se, er det faktisk rigtig pænt. Hvad? Ja, det må du gerne. Og her er vi i gang med at bruge alle de ting, der skal skrues og bankes og hvad ved jeg. Her har vi mit matrinske almenskab, der har været støvsuger i og det. Og her bliver min studie rigtig, rigtig, rigtig stor. Det ser jeg rigtig frem til. Balder. Og jamen, det bliver dejligt. Det er også herinde, at vi, mig og Stine, kommer til at spille og lave nogle videoer. Og det bliver også sådan et sted, hvor vi bare slapper af og hygger og bare vil spille eller et eller andet. Jeg ved ikke helt præcis, hvordan det kommer til at se ud nu. Det er bare et begynderfase, det her, kan man sige. Balder, kom! Kom! Her har vi så stjernen. Og køkkenet. Og Balders mad og en fin køleskab med fryse, kølefryseskab og sushi ris. Og her er vejen ud til, ja, på vej op mod mit arbejde i Avnsbjerg, så dem der ved hvor Kolding er, så ved I hvor jeg bor nu. Så det er dejligt, vi har også vaskemaskine, som der var her. Så rigtig, rigtig dejligt. Dejligt hjem, vi har fået. En lang, pæn, flot gang. Og Balder igen. Her har vi soveværelset. Her har vi jo selvfølgelig et tøjskab, som
vi nu deler sammen. Og vi har stjernens seng. Ja, så nu også min. Og her har vi så ekstra hylder, som har været stjernen, ja, som nu er også samlet, deler vi. Og indtil videre så har vi lagt laner på, fordi vi kunne ikke sove i nat, fordi at, ja, der var stadigvæk lidt lyst, hvor vi var, hvornår vi ville sove. Men det var sådan en rundvisning, vores nye humble hjem. Og det ser vi i hvert fald frem til at udnytte i fuld skab. Så. Så det ser jeg rigtig frem til sammen med Stjern og Balder. Og der kommer gæster, og der kommer gæster hen, der skal lave video på YouTube. Isbjørn og Riyad kommer sikkert op, og jamen, det bliver så fedt. Og få et rum, der er rigtig, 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 rigtig stort. I forhold til mit tidligere studie. Så jeg vil sige tak, fordi I synes om den her video, og husk at like og abonnere, fordi der kommer flere videoer med sådan noget videoblogs, og selvfølgelig også gameplay, og hvad jeg nu selv har lyst til at lægge op. Så I må have en god dag og god aften. Hvornår vi ses? Wicked Mantis!